rigtigt, så... Og der er ikke nogen nødder i Louis nødmaskine. Det vil jeg lidt til. Nej, der er ikke nogen nødder, skal jeg. Alfa havde langt mere. Hej med dig. Stedet af os har. Godt som hele mullevitten. I mere end et eksemplar. Hej, skat. Halløj. Hele og lidt til og meget mere. Der er ikke den genstand på hele kloden, hun ikke det kunne begære. Du kunne nok være meget værre. Ja, jeg har det hele. Så lå lige i gang med maskinen. Lidt til og meget mere. Kendt som mor synger. Det gør ikke noget, hvis Louis ikke synger med. Han synger ikke så pænt. Jeg griner du af det, Kenzo? Og I siger det? Ej, Kenzo skal. Ej, jeg har bare været sød med jer i dag. Ja, jeg har det godt, tak. Har du det godt? Ja, ja. Hej med dig. Hej med dig. Er det godt i lige måde? Hej, hej. Hej, skat. Ja, se hernede. Hvor det lyder fint. Alle andre oppe. Øj, hvor du fløjt og flot, skat. Ej, hvor er du dygtig, Kenzo Enzo. Hej, skat. Flotte papegøje, dreng. Mors flotte papegøje, drenger. Er ikke den genstand på hele kloden, hun ikke vil kunne begære. Hej du, hej Kenzo. Hej lille bær. Og du har været helt deroppe, Asimel. Hej med dig. Lidt til og meget mere. Kan du også tænke med mor? Ja, jeg har det hele. Ja, du har en fantastisk stemme, skat. Så lad os dele. Ha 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 ha, siger Sanne. Ha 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 ha. Kan du også sige det, Kenzo? Jeg har det hele. Hele. Jeg har det hele. Jeg har det hele. Har det hele. Det hele. Hej, Louis. Nej, Louis, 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 Louis. Jeg kan komme med. Hvor skal du hen? Jeg tror, din far er rejst. Hvad tror du, det betyder, Kenzo? Jeg tror, det betyder, du skal ud og lege. Meget mere. Ja, det skal være hjemme hos mor, Louis. Jeg tror, Kenzo og far går i haven. Hvis Kenzo vil med, er jeg også. Kenzo hellere vil synge sammen med sin mor. Hvad vil du helst i haven eller synge med mor? Jeg har det hele. Og lidt til og meget mere. Hvad siger Kenzo-drengen? Skal du med far i haven, eller skal vi blive op og synge? Vi kan også synge senere, Kenzo. Du må godt gå med far i haven. Du kan godt gå med far i haven. Jeg tror, at Louis han har fået kig på. Ej, du ikke op i mors. Ej, han vil gerne med sin far ud at flyve. Så går Kenzo og hans far her. Vi siger pænt farvel til Louis og mor. Louis han er desværre ikke helt stiv nok til at flyve alene nu. Kan I hilse i haven? Ja, vi har lidt travlt. Ja, hvad gælder Louis? Kenzo skal ud at flyve. Kan vi se? Vi prøver lige at se, om vi kan se vinduet, når I flyver. Nu skal du se her, vi skal herhen, Louis. Kom, kom da, mor. Ej, far, han er doven. Han har ikke fået tømt opvaskemaskinen endnu. Ej, skal vi se, når Kenzo kommer, om vi kan se det. Ikke, Louis? Det går nok hurtigt. Han har ikke været ude i formiddagen. Han plejer at være ude både om formiddagen og om eftermiddagen. Så skal vi se, om Kenzo flyver lige om lidt, Louis. Yeah, har været lige hjemme med far. Jeg må ikke være hjemme selv fra Kenzo og far. Så kan vi se. Se, de går dernede. Jeg flyver Kenzo lige om lidt. Ej, kom ind. Ej, vi kan ikke se ham. Ej, jeg flyver lige om lidt. Hvad siger Louis? Hvad siger vores lille Louis? Vi kan gå herud i spejlet. Der står lige en cykel, Louis. Vores lille Louis. Hej, bøllebarn. Hvor er du henne, Basse? Hvor er du henne? Du må ikke op i mors hår. Nej, jeg må ikke op i mors hår. Hej, Louis Bær. Altid er så sød og brød. Hvad laver du med mors hør? Han er lidt træt med mit hør. Og så har jeg fået en ny hårdud, som jeg tror, han synes er sjov. Hvad? Louis, hvad laver du? Jeg ved sgu ikke, hvordan man vender.
Ja, det må jo ikke være i mors hår. Hvordan vil du så forklare, at du sidder deroppe? Kan du lige fise ned af mors hår, basemand? Kom, step op til mors hår. At du skal være nede på mors skulder. Kom, kom, step op til mor. Dygtig dreng. Det var, åh, jeg sagde dygtig. Det er mors hår. Jeg vil godt måske sige, det burde have været. Må vi ikke have brudt i håret, Louis? Louis, vi er lidt uenige om det der, skatter. Du må godt bede mors nye spænde. Nej, den går ikke, rabat, mand. Kom op til din mor. Det var godt, mors dygtig dreng. Ja, det var godt. Du er så dygtig. Ja, op til mors skulder må du gå. Ja, du må ikke gå på mors hoved. Nej, det må du ikke. Du må ikke være på mors hoved. Mor siger, nej, lille bøllebarn. Nej, lille bøllebarn. Nej, det går ikke, bøllebarn. Hej. Loi. Hvad var det? Hej, mors dreng. Hvor er du altså kendt, skat? Yeah! Nogle gode kysser, du har. Jeg håber sådan, vi skal blive gamle sammen. Når vi er sammen. Altid en gnist. Ikke altid roser. Eller aldrig trist. Hej, mors lille Louis. Mors lille Louis Vuitton-ting. Kan du mors lille Louis Vuitton-ting? Ja, mor elsker Louis Vuitton, ikke? Ja, mor elsker Louis Vuitton, så nu har jeg fået papegøje, der hedder Louis. Louis. En lille Louis Vuitton-papegøje. Og det ved du, at der var ikke noget Louis Vuitton i hele verden, jeg heller ville have en dig, skat. Nej, heller ikke engang dit butik. Nej, du får ikke være oppe i mors hår. Nej, det siger din mor. Kom så op til din mor. Kom. Louis, hop lige op til mig. Ja, du er dygtig, skat. Dygtig dreng. Det var flot. Er så god, ja, du er så god, Louis.